Hej, mit navn er Freddy Sund, men jeg er bedst kendt som Latterkongen. Ja, det er Latterkongen. Hej Thomas. Hvad skal du holde? Sådan noget ganske gratis. Sådan noget, hvor man bare dukker forbi og griner. Ja, men så er der Indre By Latterklub. De griner hver tirsdag fra 17 til 18. Og hver tredje uge kan du opleve mig. Indre By Latterklub startede i september 2003 i Kulturhuset Indre By, og de har så grinet hver tirsdag siden. Nogle gør det, fordi de synes, det er sjovt at grine. Vi har også et sted i dag, hvor arbejdsplads, skoler og hvor vi sidder og åbent kontorlandskab. Der er altså grænser for, hvor meget man må grine højt. Og så har du måske ligesom fået en friplads, et fristed, hvor du kan få lov til at grine højt og uhæmmet og måske rulle lidt rundt på gulvet, hvis du har lyst til det. Jeg laver latter, går ud under navnet Latterkongen, og det gør jeg. Det er altså mere for festunderholdning og skæg og ballade. Og hvis folk kommer ned i Latterklubben, jamen, så kan de prøve det, og de kan bruge det til, som de selv har lyst til. Jeg sætter ikke nogen krav om, at de skal komme der for at være sunde og raske. For mig skal de bare komme, fordi de har lyst til at grine. Her står jeg jo så med en lille sommerpil her i H.C. Ørstedsparken, som har lagt øre til utrolig mange latter-event, som Latterkongen har lavet. For 9 år siden var jeg lige blevet single, så synes min storesøster, at jeg skulle ud og opleve et eller andet, så slæbte hun mig med ned i en latterklub, og hvis jeg vidste, hvad der var for noget, var jeg nok ikke lige gået med. Da vi så sluttede af til sidst med at lave fri latter, så satte vi i sådan en stor rundkreds og kiggede hinanden mere eller mindre dybt i øjnene, mens man griner. Så troede jeg faktisk, det var den store kærlighed med hende, der sad overfor, og det fik mig så til at gå derned igen 14 dage efter. Jeg mødte hende ikke dengang, men jeg mødte hende senere, men nej, vi blev ikke kærester, men vi blev gode venner. Og det drev mig så ind i latterbevægelsen. Jeg synes, det var spændende det her, og da jeg havde gået der, så kom jeg frem til juni 2003, så tog jeg en uddannelse som latterinstruktør, og så har det så bare kørt siden. Og nu har jeg så flyttet langt ud på landet, ud i Hvide, København, et stråsigt hus fra 1877 med bindingsværk, med åbne marker udenom. Og så er jeg blevet gift den første i 3. år med en dejlig prinsesse fra Thailand, og vi har det utroligt dejligt sammen. Latter og kærlighed, det hænger sammen. Så lad os putte alle vores latter og kærlighed ned i vores hjerte, og sende ud til alle os, der er her. Og det gør man simpelthen sådan her. Og så når man synes, det her er lidt underligt og lidt langt ude, så skal man prøve alligevel være med, fordi det kan faktisk være enormt sjovt. Der sker en udvikling med folk. Altså, jeg kan jo selv mærke på mig selv, altså jeg har jo gået fra at være en, der måske var lidt mere indadvendt, ikke tog at stille mig op i åbne forsamlinger. Det er grænseoverskridende, hvis man ikke har prøvet det før. Vi skal simpelthen bruge vores latter.
skal også lige tænke på, at når man griner kunstigt, man faker, så kan det godt være, at man lige griner sådan kunstigt fra start af. Men hvis man griner kunstigt, så kan det jo være, at man tænder en af de andre op, som så får sin rigtige latter frem. Og hvis så man tænder en op, som når jeg siger, så skal der ikke meget til, før jeg møder et smil. Så på den måde skal man ligesom tænke på, at det kan godt være, at den der kunstige latter skal bare være i gangsætteren, og så kommer den rigtigt. Jeg slutter nok af med at grine, og så prøver jeg på at køre den ned i stemmen. Jeg skal bare lige... Hvor er jeg? Ti.